farligt gensyn og masser af løfter, inden vi går hver til sit med en boblende fornemmelse indeni. Aftens erotika er ved at være forbi. Lise Holm Olsen sørgede for, at jeg kom ind i din radio, og jeg hedder Annette Kokholm. Næste søndag så sidder Alex Nyborg Madsen igen her ved mikrofonen, og han vil lige så gerne have en masse saftige breve.